Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Hej alle sammen. I dag har jeg min lille søster med, og vi sidder inde på FV Prison. Yay! Og okay, men vi har en bande, som I kan se lige her. Ansvarsbanden. Ja. Og den er så Jeg skal ikke smide din computer på. jeg skal. Ja. For det er mit værelse, og jeg bestemmer over det. Hvor? Og så vi skal have vores bande i level 2, så vi skal spørge, om der er nogen, der vil være eller så vi går noget sugarcane frem. Må jeg se det? Hvad vil spørge nogen? Ja, det gør jeg også. Shit. Jeg spiller for bærbar, men mit tastatur på bærbar, det virker så ikke. Så jeg bruger et mekanisk tastatur. Er det der en gang? Ja, selvfølgelig er det det. Ja. Er der nogen, der har skrevet? Okay. Ingen, der har skrevet endnu. Nå. Okay, lad os bare kigge i chatten. Der er Bob Marley. Hej Bob Marley. Spiser lige lidt. Hvem skal vi spørge om hvad eller nogen fuck noget. Hvad? Nej. Anders, der skete noget med min computer, du nok ikke brød. Hvad er det? Jeg skulle trykke på Minecraft. Ja. Så var Minecraft slettet. Du skal bare downloade det igen. Jeg ved sgu da ikke, hvad man gør. Er det seriøst? Okay, lad os bare spørge nogen. Hvem har en bande, det som cirka? The Boys. Yes. Slash sk han hed. Hvad er han? Ups. Vil du være eller jeg gider ikke, at det er de der sugarcane der. Okay, jeg skal slash bande eller hvad hed det? Hvad hed banden? Slash bande eller hvad han hedder. Hvor er han?
Der er en, der har en bande, der er level 1. Nå, jeg er ligeglad. Okay, så. Okay. Eller hvad fuck? Hvad hedder den? Okay. Der, jeg fandt den med list. Det var det her. Okay. Det var bare lige bare. Det. Hvad? Bounty. Nå, fuck, jeg skal skrive ens navn. Ej, jeg har ikke helt forstand på det her. Sådan der. Og så kan vi lige se her. /bande. Så er der her. Fuck, det var bandeinfo. Tænke. Der. Jeg har 3 rivaler. Jeg mangler minimum 3 medlemmer, Mathilde. Jeg har 2 medlemmer. Og 3 alliancer. Jeg har 2 ud af dem. Så skal jeg bare have den sidste alliance. En, der vil være ally. En døgnskab mig. Anders skal kælde mig. Jeg skal lige /bande ally. Lad mig se, hvor er han? Der. Noobs 04. Jeg har spurgt dem. Hvad? Den der var. Så det ligger sådan her op. Ja. Ikke på den måde, Mathilde. Når du ligger sådan her. Måske, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvordan jeg sover. En ting er, at jeg keder mig. Og undskyld, jeg siger det til alle jer, du var med derude. En der. Oh my god, hvor det der var irriterende. Sådan der. Det er skråstæt nu. What? Okay, kun 10.000, det vandt jeg også engang. Nu har jeg mistet. Der var anti-cheat, hvis vi lige gør 5. Det der er anti-cheat der. Shit. Det er ikke slut. En creeper. Hvor? Det er på plakaten. Det var en plakat. Der er lige oven. Det er ikke nogen plakat, da. Hvad så? Den er anti-cheat ting. Nej, der er lige oven. Det er der hele tiden gør sådan der. Nej, Anders. Der er ikke noget der over mig. Der. Nå, den plakat! Jeg tror du egentlig var Minecraft. Ej. Seriøst. Nej, overhovedet. Kom.
Jeg kan ikke snakke om... En, der vil være Er en af dine gruppemedlemmer kommet? Nej, Mathilde, du skal være gruppemedlem. Nå. Hvorfor? Er Rasmus der? Gruppemedlem? Ja. Vi skal have en til gruppemedlemmer. Og det skal være dig, sådan, så er det, vi kan... Jeg har ikke Minecraft, Thomas. Downloader dig på 0,5 til dig. Down. Yes! Okay. Slash bande eller Kasper Sauer. Yay! Jeg skal lige se. Slash bande info. Se lige der, så man kan kunne give 15 brød til Bob Marley og have minimum 3 medlemmer. Og det gør ingen problem, den der med medlemmer. Den får Mathilde. Hvor lang tid har vi optaget? Jeg vil gerne sige tak fordi I så med i dag. Og vi ses en anden dag. Hej, jeg håber... Jeg ved godt, hvis jeg synes, det har været en kedelig video. Men vi ses. Hej hej.